Baggrunden for handlingsplanen er at finde frem til en fælles model for alle, der lejer boliger ud, så vi kan få skabt noget markedsudvikling for producenterne til at sætte prisen på energiforbedrende tiltag ned, og dermed skabe en god spiral for udvikling af energibesparende tiltag i den eksisterende boligmasse. Mest af alt er handlingsplanen interessant, fordi den for første gang bringer Bygherreforeningen, Ejendomsforeningen Danmark og den almene boligsektor sammen om et fælles mål, nemlig at nedbringe energiforbruget i den eksisterende boligmasse. Almennet er en udviklingsforening, så vi har til formål at søge grænser og søge nye græsgange på vegne af den almene boligsektor. Og det er helt naturligt for os at fokusere på energirenovering som et centralt arbejdsområde. Vi mener, at et bredt samarbejde med Bygherreforeningen og med Ejendomsforeningen er en robust og god måde at have tilgang til det her på, så det ikke bliver alene et anliggende for den almene sektor, men for alle, der beskæftiger sig med bolig og boligudlejning. Det er jo fuldstændig unikt, at almene og private bygherrer finder sammen nu. Der har været nogle historiske og politiske årsager til, at vi ikke har kunnet samarbejde tidligere, og også nogle mytedannelser, som vi nu har overkommet. Og jeg synes, det er meget forfriskende og giver nogle gode nye vinkler på samarbejdet, så vi forventer i virkeligheden at blive revitaliseret af at tage den her dialog. Den største udfordring er at skabe god økonomi i energirenoveringen, altså at sikre, at de produkter, vi bygger ind, til stadighed bliver billigere og teknisk bedre, sådan så der bliver en god økonomisk balance i den investering, man laver, og det afkast i form af energibesparelse, man får ud af det. Jeg håber, at vi kan medvirke til at skabe procesudvikling hos producenterne, så vi får prisen på forskellige renoveringstiltag ned, altså efterisolering, solceller, mere forbedrede ventilationssystemer. Vi får det ned, så det bliver økonomisk realistisk at investere i, og dermed skaber, kan man sige, en god spiral for gennemførelse af energirenoveringsprojekter. Det er mit håb, at handlingsplanen vil kunne generere en række udviklingsprojekter, som kan vise nye veje til at lave intelligent energirenovering, der også har en boværdiøgende effekt, og som har nogle mere grundlæggende og vidtrækkende forbedringer af boligudbuddet til følge. Vi skal sætte fokus på energirenovering af lejeboliger, fordi det er der, de lavest hængende frugter er, når vi skal forsøge at nedbringe CO2-udslippet i Danmark i vores samfund som helhed.